Hej og velkommen til endnu en video. I dag vil jeg snakke om spiritualitet. Jeg ved, det er et emne, som dem, der følger med på mine sociale medier, elsker at høre om. Jeg elsker også at snakke om det. Den måde, jeg gør det på i dag, er, at jeg vil besvare nogle spørgsmål, jeg har fået fra Insta af nogen, som gerne vil høre mere om noget specifikt. Så jeg tænkte, det er den nemmeste måde at gøre det på i dag. Men først kan jeg også lige dele lidt om hele den her rejse, jeg har været på med de evner, jeg har. Jeg har prøvet at løbe fra den her del af mig. En stor del af mine teenageår. Det var først, efter jeg fik min datter, der var jeg 18. Så omkring de der 18-19, da jeg var omkring de 18-19 år, jeg begyndte at embrace det, og arbejde med det, og prøve at forstå det. Fordi da jeg var barn, jeg har haft mange oplevelser som barn. Men dengang stillede jeg ikke rigtig spørgsmålstegn til det, fordi at jeg tror egentlig bare, jeg har tænkt, jamen det er meget normalt at se afdøde, der står ved sengen, inden man skal til at sove. Jeg har ikke tænkt over, at det ikke er noget, som de fleste mennesker ikke oplever. Jeg husker ikke, at jeg har haft så mange oplevelser i starten af min teenageår. Jeg tror, det er meget normalt og naturligt, at man lukker ned, når man bliver lidt ældre. Men jeg kan love for, at det hele kom tilbage endnu stærkere, end det var før. Så jeg kom til et punkt, hvor jeg stoppede med at løbe fra det. Jeg tænkte, der er en grund til, at det er så stærkt, og jeg mærker det så stærkt, og der er en grund til, at jeg har fået de her gaver, evner, og derfor var det bedre at lære at embrace det, og forstå det, og arbejde med det, i stedet for at prøve at løbe væk fra det. Fordi det var lidt som om, jo mere jeg prøvede at løbe, jo stærkere blev energien. Og jeg er jo rigtig glad for, at jeg valgte at embrace det den dag i dag, fordi at jeg kan jo se, hvordan det har hjulpet andre mennesker. Nu har jeg lavet clairvoyance i 7-8 år, må det være. Og mine evner har hjulpet rigtig mange. Og det har også været en kæmpe hjælp i mit eget liv. Så første spørgsmål. Hvilke evner har du? Jeg har clairvoyante evner, telepatiske evner. Jeg kan blive ramt af en følelse af, at jeg ved noget, uden jeg ved, hvor jeg ved det fra. Og så kan jeg også fornemme energi fra afdøde. Når jeg laver clairvoyance, så er det ofte mine clairvoyante evner, altså jeg kan se, at jeg får visions omkring fremtiden. Og jeg hører samtidig også, altså audio, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, men min hørelse bliver også aktiveret, så jeg kan for eksempel høre et navn, en adresse, forskellige ting, som vedrører den clairvoyance, jeg laver. Det er oftest de to, som bliver aktiveret, når jeg laver clairvoyance. Og det kan være, nogle gange så ser jeg mest, og nogle gange hører jeg mest. Men ofte så tror jeg, det er clairvoyante. Yes. Næste spørgsmål. Hvordan har du hjulpet politiet, og hvordan er de kommet i kontakt med dig? Den ene sag, der kom han i kontakt med mig gennem en, som kender mig. Hun har fortalt om de ting, jeg kan, og han synes, det lød meget interessant, så derigennem kom jeg i kontakt med ham. Og det var omkring en stor fodboldkamp i København, hvor han vidste, der ville ske noget efter den fodboldkamp. Og hans opgave var at placere politiet de rigtige steder, for at det her, som han frygtede ville ske, ikke kom til at ske. Og han kunne ikke rigtig finde ud af, hvor de skulle placeres henne, fordi det var flere steder, og det her, det kunne finde sted. Så det, jeg skulle hjælpe med, var at placere styrkerne, politiet, de rigtige steder, for at afværge situationen. Og igen, altså i sådan nogle, og især når det kommer til politiet, jeg tænkte bare, shit man, tænk hvis, at det ikke er rigtigt, det jeg siger, og at der kommer til at ske et eller andet. Jeg følte, jeg havde meget ansvar. Men det sjove er, inden det her skete, havde jeg en drøm. Jeg drømte, at jeg stod ude foran et diskotek, sådan værtshusagtigt, og så fortalte jeg folk, hvor de skulle hen.
Og længere, i min drøm, da jeg kiggede længere ned ad gaden, så jeg et stadion, en fodboldkamp. Der skete en hel masse i den drøm. Så da han fortalte mig, hvad det handlede om, og hvad jeg skulle hjælpe med, så vidste jeg, at det, jeg havde drømt, det var den besked, jeg skulle give videre til ham. For jeg kunne huske navnet på diskoteket, og det er et diskotek, der findes. Og det passede perfekt med den fodboldkamp, og det hele, altså alle detaljerne i min drøm passede rigtig godt med det, jeg skulle hjælpe ham med. Så jeg fortalte ham, hvor jeg fornemmede, de forskellige, de skulle placeres hen, og det endte med, at det han frygtede ville ske, ikke skete, fordi han havde placeret folk korrekt. Så jeg var glad, han var glad, alle var glade. Ja, og der er et par stykker mere, men det er omkring kriminalitet, så jeg føler egentlig ikke rigtig for at snakke om det. Jeg kan fortælle om en oplevelse, jeg havde for 5 års tid siden. Min veninde, hun ringede til mig, og så var hun var helt ude af den og fortalte, at hendes ven, han var forsvundet. Politiet var ude og lede efter ham, og familien var ude. Alle de gjorde, hvad de kunne for at finde ham, men de havde brug for lidt mere hjælp. Og jeg sagde til hende, at altså, det tror jeg ikke, jeg kan. Det ved jeg ikke, hvordan man gør. Jeg ved ikke, hvordan jeg finder en person, der er forsvundet. Men hun blev ved med at sige, at du kan gøre dit bedste, og du kan bare prøve, og der sker ikke noget ved at prøve. Så det gjorde jeg. Og jeg husker stadig, at jeg sagde, han sidder på en bænk, eller han bliver fundet på en bænk på Kastanjevej. Jeg kan ikke huske, hvor præcis det var hen. Jeg mener, det var Frederiksberg. Og så fortalte jeg, hvad jeg så. Der var sådan nogle lys, nogle lamper bag ham, og han havde lige været på et værtshus. Og inden man finder ham, vil man finde et stykke rødt. Jeg tror, det var noget tøj, noget påklædning, et halsterklæde, et eller andet, som var rødt. Og jeg sagde forskellige ting. Jeg var i chok. Jeg havde, helt seriøst, jeg følte alt det, jeg sagde, det bare var noget, jeg fandt på. Og det er jo sådan, det er ofte. Især hvis man ikke har så meget erfaring, men det føles som om, at det bare er en historie, man opdigter. Og ja, så jeg var meget chokeret, da hun sagde, at han blev fundet på en bænk på jeg er ret sikker på, at det var Frederiksberg, på Kastanjevej. De havde fundet et rødt stykke tøj, inden de fandt ham. Han havde været ude at drikke på et værtshus. Altså, alle de ting, jeg sagde, det var rigtigt. Jeg kom lige lidt ud af, hvad jeg skulle snakke om, fordi jeg var nødt til at skifte til headset i stedet for min telefon, der var ved at gå ud. Så min mikrofon kunne ikke tilkobles. Ja, jeg tror, det var virkelig et moment, hvor jeg fandt ud af, hvor meget jeg havde undervurderet mine evner, og hvad jeg egentlig var i stand til at gøre. Alright, næste spørgsmål. Hvorfor kan det være svært at lave clairvoyance på familie? Det kan være svært, og det er min søster, der har stillet det her spørgsmål. Hun er irriteret over, at jeg har svært ved at hjælpe hende med de ting, hun har brug for hjælp til. Det kan være svært at lave clairvoyance på dem, der er tæt på mig, fordi jeg har så mange følelser involveret. Og jeg ved rigtig meget om dem, og det kan bare være rigtig svært, når der er følelser indblandet. Det nemmeste er at lave clairvoyance på nogen, jeg intet ved om. Hvor jeg ikke kender deres navn, hvor jeg ikke kender til noget som helst. Det er altid det nemmeste. Det er muligt for mig at gøre det, men det er ikke altid så nemt. Jeg har lidt svært ved at skelne og tage mine følelser helt til side, når det kommer til min familie. Er der en bagside ved det, du oplever? Jeg føler egentlig ikke rigtigt, at der er nogen bagside nu, hvor jeg har meget godt styr på det hele. Men før i tiden har jeg følt mig meget alene, fordi at der ikke rigtig har været nogen omkring mig, som har oplevet de her ting. Og som kan sætte sig ind i, hvordan det egentlig er. Fordi det er meget sjovt at høre om, og det er meget sjovt at... Altså, jeg har mange gode historier, men det er ikke altid så nemt. Og jeg kan komme med eksempler på noget, som har været rigtig, rigtig svært for mig i fortiden. Det har været, når jeg har fået visions om ting, der sker ude i verden.
For eksempel naturkatastrofer, krige, alt muligt, hvor jeg har været frustreret over, hvorfor jeg skulle få de her visions. Sådan, jeg kan jo gøre noget ved det. Men der efter noget tid, eller efter nogle år, så fandt jeg også bare ud af, at jeg opfanger bare ting, der sker. Ikke fordi jeg kan gøre noget. Og det må være sådan en shared consciousness, hvor jeg opfanger de her ting, fordi jeg kan få visions om, sidst var det et jordskælv, og jeg kunne mærke, at jorden under mig, den vibrerede. Og jeg fik billeder i hovedet af mennesker, og jeg ser det som en hel film for mig, hvad der sker. Og imens jeg oplevede det her, der var jordskælvet i gang i et andet land. Så jeg kan jo ikke gøre noget. Jeg opfanger det bare, men det har været rigtig svært for mig at finde ud af, hvorfor. Altså er det fordi jeg kan gøre noget? Men det er det ikke. Og også noget andet, som har været svært for mig før i tiden. Der kan jeg også sige, at det er nemmest at komme med helt konkrete eksempler. Jeg har en ven, som han skulle til en fodboldkamp. Og jeg begyndte at få visions om, at han ville komme til skade til den her kamp. Og jeg tænkte, here we go again. Så det kan jeg slet ikke overskue. Fordi jeg tænkte, jeg kommer ikke til at sige til ham, at han ikke skal tage til den her kamp. Det kan måske det meningen. Det kan jo være det meningen, at han skal udsættes for det her, fordi du kommer til at hjælpe ham, fordi han skal have et wake-up call, et eller andet. Så jeg tænkte, jeg gør ingenting. Ja, hvis det er noget, der er meget alvorligt, selvfølgelig, så vil jeg spørge vedkommende om, er det okay? Jeg har fået et vision, er det okay, jeg deler det med dig? Og så er det op til dem, hvad de gør. Men i den her situation tænker jeg kan ikke sige det til ham. Det er bare til, at han var beskyttet, og jeg sagde bare til universet, please, hvis det ikke er meningen, det her skal ske, så hjælp ham på en eller anden måde. Det der skete, det endte med, var, at kampen blev aflyst. Jeg var lettet, fordi jeg vidste, det var aldrig meningen, at det her det skulle ske. Og min opgave var ikke at fortælle ham, at han ikke skulle til den her kamp, fordi det hele, det skete som det skulle, og jeg skulle ikke begynde at blande mig i noget som helst. Og igen, så kan man sige, hvis kampen ikke blev aflyst, var der så sket noget, det ved man jo ikke. Så det har været, nu er jeg er meget god til at håndtere sådan nogle situationer, men det har jeg ikke været før i tiden. For jeg ikke kunne forstå, hvorfor jeg har fået dem, hvis jeg ikke skal gøre noget. Der har været mange bagsider ved det. Og som jeg sagde i starten, jeg har prøvet at løbe fra det, fordi det var for meget for mig. Fordi at jeg har også set mange uhyggelige ting, som jeg ikke kunne håndtere på det tidspunkt. Det har jeg ikke gjort i mange år. Altså det er kun gode ting nu. Og jeg får kun visions om ting, som altså det er på en positiv måde. Og det er en kæmpe hjælp i mit eget liv. Virkelig en kæmpe hjælp. Så jeg er dybt taknemmelig for, at jeg har den her connection, jeg har. Det har også været meget drænende at fornemme folk på den her måde. Især den gang, hvor jeg ikke rigtig havde kontrol over det. Når jeg var ude at spise, eller jeg var et sted, hvor der var mange mennesker, så kunne det være rigtig overvældende for mig. Jeg kunne slet ikke koncentrere mig om det, jeg var i gang med, fordi jeg fik så mange informationer om folk omkring mig, og det var virkelig drænende. Men igen, det er altså nogle her ting, jeg har lært, og jeg har lært at lukke ned, og det hele, det spiller bare nu. Jeg har ikke alle de her udfordringer mere, så det er virkelig, det er meget dejligt. Nå ja, jeg har skrevet en note til den her også. En anden negativ ting, som har været, det er, når noget dårligt er sket, har jeg tænkt, hvorfor kunne jeg ikke bare have forudset det, og kunne have stoppet det? Og det er også noget, det har jeg strugglet meget med før i tiden. Især hvis der har været noget omkring min familie, så har jeg bare tænkt, hvis jeg bare havde set det, og hvis jeg bare kunne stoppe det. Men igen, det er ikke min opgave. Og der har også været nogle gange, hvor jeg har mærket, at en person har været syg, og så har jeg fortalt det til dem. Du skal lige tage til lægen, eller fordi det her tjekket.
Og så har jeg hjulpet dem med at finde ud af, at de har haft en sygdom i god tid. Så nu ved jeg, når der er noget, jeg skal sige videre, så siger jeg det selvfølgelig videre, når det kommer til sygdom og sådan nogle her ting. Men jeg ved også, hvornår at jeg ikke skal gøre det, og hvornår jeg bare skal lade tingene gå sin gang. Jeg svarer ikke på flere spørgsmål i dag, men ligesom en afslutning har jeg selv et spørgsmål til mig selv. Kan jeg tage fejl i mine readings? Den måde, jeg kan tage fejl på. Jeg vil sige, at jeg er meget skarp normalt. Og hvis der er noget, jeg er i tvivl om, så siger jeg det ikke. Og jeg er meget... Når jeg laver readings, så... Jeg har meget erfaring, og jeg kan skelne tingene fra hinanden på en rigtig god måde. Men hvis jeg skulle komme på noget, som gør, at jeg kan tage fejl, så er det. Igen et eksempel, jeg lige kan komme med. Når jeg udvikler mig rigtig meget, så udvikler mine evner sig også. Det vil sige, at jeg er nødt til at få en prøvekanin for at finde ud af, okay, hvordan har mine evner udviklet sig, og hvad skal jeg være opmærksom på, og bla bla bla. Og det er ofte så vil jeg helst have, at det er en veninde eller et eller andet, jeg bruger som prøvekanin, og ikke min kunde. Hvis en kunde, så ved vedkommende selvfølgelig, at jeg øver mig. Men sidst jeg havde en veninde som prøvekanin, så fik jeg en masse visions om hendes situation. Men det er, når jeg får en vision, jeg kan for eksempel se en bil, jeg kan se nogle mennesker omkring, jeg kan se, der sker en hel masse. Og normalt, så er det sådan, alt rundt omkring er sløret, undtagelse det, jeg skal fokusere på. Så hvis jeg skal have fokus på en bil i det her vision, jeg får, så er alt rundt omkring sløret væk, så mit fokus er på bilen, og jeg ved, det her budskab, jeg skal fortælle om, det handler om bilen, og ikke om det, der sker omkring. Jeg kommer med flere eksempler på, hvor jeg har haft fokus på det forkerte. Så på den måde, når jeg sådan skal finde ud af, hvordan, okay, nu har mine evner udviklet sig, eller de ændrer sig, når jeg så skal finde ud af, hvordan de nu fungerer, så kan jeg have fokus de forkerte steder. Jeg tænker, at det er det for i dag. Jeg startede med at filme for cirka 4 timer siden, og der er sket så mange ting. Altså, det startede med, jeg startede med at filme, så blev min datters hamster syg, og jeg skulle løbe med hende hen på dyrehospitalet. Vi kom tilbage igen, jeg filmede igen, så har jeg ikke mere plads på min telefon, og jeg kan ikke få mere plads, og så da jeg endelig får mere plads, så begynder jeg igen. Og så der er bare sket det ene efter det andet. Men jeg fik filmet det, jeg skulle filme. Så det var alt for i dag. Hvis du kunne lide videoen, så husk at skrive en kommentar, like, del, gør hvad du har lyst til. Og vi ses igen næste gang.